Okay, lad os tale om det. Atomkraft. Det er pludselig igen noget, alle snakker om i Danmark. Energikrisen krasser, og mange ser det som den oplagte løsning. Men er det nu også den rigtige vej at gå for os? Debatten kører for fulde drøn. Så det helt store spørgsmål, vi står med, er jo, er atomkraft virkelig svaret på Danmarks energiproblemer? Det er præcis det, vi skal prøve at blive klogere på i den her gennemgang. For at forstå debatten, så tager vi i dag udgangspunkt i en kilde, der, man kan sige, træder lidt på bremsen. For selvom atomkraft kan lyde som en snedig løsning, så peger kilden her på nogle ret alvorlige udfordringer, som vi nok er nødt til at forholde os til. Så lad os folde det her ud. Altså, hvad er det helt præcis for nogle problemer, som kilden ser? Vi tager dem lige step for step. Og kilden koger det faktisk ned til 3 helt store bekymringer. Det handler om alt fra økonomi og sikkerhed til de helt almindelige mennesker, der skal bo i nærheden af sådan en anlæg. Så, for det første, økonomien. Vi taler om helt massive omkostninger og en stor usikkerhed. For det andet, sikkerheden. Hvad sker der, hvis der kommer en konflikt? Og for det tredje, de lokale konsekvenser. Hvad betyder det egentlig for et lokalsamfund at få et atomkraftværk som nabo? Okay, lad os dykke ned i det her med pengene først. For hvis vi ser på historikken, så er det jo lidt en gyser. Atomkraftprojekter er nærmest berygtet for at trække ud og koste langt mere end planlagt. Og imens sker jo det stik modsatte med sol og vind. Priserne styrtdykker år efter år. Så spørgsmålet er jo, er det her overhovedet en smart forretning for Danmark? Og så er der sikkerheden. Altså, det her citat fra kilden siger det jo ret tydeligt. Man glemmer måske, at et atomkraftværk ikke kun er en teknisk risiko. Som vi desværre har set i Ukraine, så bliver de her anlæg pludselig et militært mål i en krig. Og det gør et helt land utroligt sårbart. Det er en ret uhyggelig tanke, faktisk. Men det handler jo ikke kun om de store linjer. Hvad med de helt lokale konsekvenser? Kilden peger på ting som, hvad sker der med huspriserne i området? Får vi massiv lokal modstand? Og hvad med hele Danmarks image som det her grønne rejseland? Pludselig kan det her jo true både turisme og lokale virksomheder. Okay, så hvis man følger kildens logik, og atomkraft er fyldt med problemer, hvad er alternativet så? Skal vi bare give op? Nej, slet ikke. Kilden peger faktisk på en helt anden vej frem. Og strategien den er faktisk ret ligetil. Den består af 2 dele. Først, gør mere af det, vi allerede er hammergode til, og for det andet, sats benhårdt på de nye, spændende teknologier, som pibler frem lige nu. Lad os lige tage den første del, helt konkret. Kig dig omkring. Kilden siger, hvorfor bruger vi ikke alle de kæmpestore tagflader på industrihaller? Hvad med alle parkeringspladserne? Alle de arealer, der bare ligger der, kunne jo plastres til med solceller og producere masser af grøn strøm. Ja, men hvad så om vinteren, når det er mørkt og koldt? Det er jo det klassiske argument, ikke? Og her kommer et ret vigtigt ord ind i billedet. Sæsonlejring. Hele ideen er at kunne tappe sommerens solskin på flaske, så at sige, og så bruge energien, når vi virkelig har brug for den om vinteren. Det har været den hellige gral, men nu begynder løsningerne faktisk at dukke op. Og det er ikke bare snak og science fiction. Kilden fremhæver et meget konkret eksempel. Der er en norsk virksomhed, der hedder Photon Cycle, og de har simpelthen lavet en løsning, der lader helt almindelige familier i deres helt almindelige huse gøre præcis det her. Gemme sommerens energi til vinteren. Og hold nu fast, vi snakker ikke om et lille batteri i kælderen. Vi taler om en kapacitet på op til 10.000 kWh per husstand. Det er altså nok til at klare sig igennem en helt dansk vinter. Teknologien bruger brint, som gemmes i en tank under jorden. Det er jo en game changer. Pludselig kan en familie blive helt selvforsynende med billig grøn energi. Det viser jo bare, hvad der kan lade sig gøre, når man tænker i de centrale innovative baner. Okay, så lad os lige træde et skridt tilbage. For det her er jo mere end bare et teknisk spørgsmål om kilowatt-timer. Det er et dybt strategisk valg for hele vores land. Det handler om, hvad Danmark skal leve af i fremtiden, og hvad vi skal være kendt for. Og det stopper jo ikke med sol og vind. Kilden nævner også andre spændende spor. For eksempel bølgeenergi. Altså, vi er jo omgivet af hav, så det er ret oplagt, ikke? Der forskes også i at efterligne naturens egen fotosyntese til at lære energi. Og så er der selvfølgelig det helt store, langsigtede håb, fusionsenergi. Og det her er måske kildens allervigtigste pointe. Et kæmpe sats på atomkraft er ikke gratis. Det vil sluge en enorm mængde penge, ressourcer og politisk opmærksomhed. Og risikoen er, at man så tager alle de penge og alt det fokus væk fra de områder, hvor Danmark i dag er helt i front. Altså vindmøller, energieffektivitet og alle de nye grønne teknologier.
Så i sidste ende, ifølge kilden, står vi med det her valg. På den ene side atomkraft. En stor, centraliseret, meget dyr og risikofyldt løsning. På den anden side at styrke det, vi kan i forvejen. De mange, mindre, innovative og decentrale løsninger, der bygger videre på vores DNA som en grøn nation. Det er jo ikke et nemt valg, vel? Konsekvenserne er gigantiske, uanset hvad vi gør. Så det helt store spørgsmål, som vi står tilbage med, er jo, hvilken vej skal vi som land gå? Skal vi tage chancen med atomkraft, eller skal vi fortsætte ned ad den grønne, innovative sti, vi allerede kender så godt? Det er det valg, der skal træffes.